Og da jeg hverken har gjort det før eller siden, så er det klart, det står som et lidt enestående oplevelse. Det var fedt at være med til. Tommy, en lang, gloværdig karriere inden i dansk showbiz, musik, film, teater, komik osv. Men det er vi fuldstændig ligeglade med at høre om. Det kan jeg sandelig godt forstå. Vi er interesseret i 3 minutter ude i et kedeligt tv-studie ude i Lyngby i midten af 80'erne. Hvordan har du det med at få besøg af sådan nogle lidt specielle typer som os? Altså, jeg synes jo, det er en stor ære at tale med folk, der har specialiseret sig og er blevet dygtige til noget. Og jeg kan mærke på jer, at I har en ufattelig know-how omkring Melodi Grand Prix'et. Så jeg har flirtet med det en gang, som du siger, i midten af 80'erne. Og er der overhovedet nogen gider at grave de historier op igen, det er jeg kun beæret over. Og på pladsen bag mig, der vil jeg give plads til aftenens komponist og pianist, Tommy Kenter. Skulle du lige selv grave tilbage i historikken, eller står den aften lysende klart for dig? Den står temmelig klart, fordi at den havde jo nogle kanter og så videre, og jeg har nogle gange ærget mig over, at nummeret hed jo Piano og blev sunget af Lise Dandanel og Hanne Bol. Og det var dengang, der var et dansk rockorkester, der hed Blast, og det havde 3 sangerinder. Og det var Hanne Bol og Lise Dandanel og så Tina Schäfer. Og jeg havde arbejdet med dem, fordi Blast havde spurgt, om jeg ville, stage deres sceneshow. Ikke det musikalske, men hvordan de forholdt sig på scenen, når de spillede, og også hvordan pigerne skulle bevæge sig, og hvad de skulle sige mellem numrene. Og det havde jeg lavet med dem nogle gange, og så skulle Danmarks Radio deltage i en europæisk musikkonkurrence, der hed Knokke-festivalen i Belgien. Og det tog en hel uge dernede i Knokke. Så der kom jeg jo tæt ind på livet af pigerne og deres mænd. Det endte med, at Danmark vandt, og Hanne Bol blev den europæiske superstar. Og hun var topgravid med sin første datter, Andrea, på det tidspunkt, sammen med sin mand, Bob Ricketts, som var saxofonist. Så det var jo liv og glade dage, og vi holdt jo meget af hinanden alle sammen. Så da jeg havde en melodi inde i hovedet, jeg mente kunne gøre sig til Melodi Grand Prix, nemlig piano, så henvendte jeg mig selvfølgelig til de 3 piger. Og de var meget glade for det, og begyndte at indstudere det. Så vi indspillede sangen, da vi skulle sende ind for at se, om vi kunne blive valgt ud med dem alle 3. Og da vi så blev valgt ud til at skulle deltage i selve konkurrencen, så fik Tina Schäfer pludselig kolde fødder, fordi hun var bange for, hvad hendes musikerkolleger skulle sige til, at hun nedlod sig til at deltage i Dansk Melodi Grand Prix. Det var ikke så fint i de kredse, hvor danske rockmusikere ellers befandt sig. Og så stod han Bol og Lise Dandanel fast og sagde, så må vi skrive vokalarrangementet om til 2 stemmer. Og da vi så skulle ind og indspille det i studiet, Jan Glæsel skulle arrangere musikken og så videre, så var der nogle passager i sangen, som Hanne synes var lidt tricky at komme op og ned om og så videre. Så hun foreslog, at vi ændrede lidt i selve hooklinen i det mest catchy sted i sangen. Og jeg på det tidspunkt tænkte jeg, det gør nok ikke noget. Men når jeg efterfølgende har hørt det, så kan jeg høre helt præcist, hvorfor at den ikke blev så let genkendelig og sangbar for menigmand. Fordi det blev noget underligt noget, det hun sang, og det var ikke særlig melodiøst. Det var lettere at synge, men det var ikke så melodiøst som det, jeg havde tænkt mig, og som jeg havde lavet. Og de åbner den og venter. Må du også bestemme, hvordan du skulle se ud den aften? Eller var der en kostumier, der sagde, det er den jakke, du skulle have på? At jeg tror nok, jeg fik et råd til den der på. Piano, der kan mere i din harmoni. Og ham,
flere år efter kunne jeg vågne op om natten i ærgelse over, at den hookline ikke blev så catchy og sangbar, som den kunne være blevet. Og jeg forestillede mig, at den havde vundet, hvis det ikke havde været tilfældet. Hvorfor sender du et nummer ind til Grand Prix'et? Altså, hvad var det for nogle kredse, du kom i? Var der nogen, der kiggede skævt til dig? Det er noget, jeg ikke har opdaget i hvert fald. Men jeg synes bare, at jeg havde den der melodi, som jeg synes var meget medrivende. Alice Dandanel så skulle lige gå ind og tage det mest medrivende ud af den. Det havde jeg så ikke forestillet mig. Og så var det også, fordi Eddie Skoller havde et musikforlag, der hed Tuba, som jo skulle udgive det på plade, og det var også et booking agency, som lavede solistjobs for mig som skuespiller dengang. Og de skubbede meget på, for de syntes, at den melodi var catchy, som det hedder, og ville have en chance. Så de bekræftede mig i, at jeg ikke var helt galt afmarcheret. Og jeg har da også mødt andre Melodi Grand Prix-nørder i årene efter, som stadigvæk synes, at det var det nummer, der burde have vundet. Men det er så selve B-siden til Grand Prix-melodien. Den sidste nat i den glemte café, pumpet op af Jan Glæsel med musikalske steroider. Vi sad og skulle indspille lydsporet til selve Grand Prix-udsendelsen, så vidste vi jo godt, der skulle komme singleplade ud af det, og dengang skulle der så også være noget på bagsiden, på B-siden. Og jeg snakkede med pigerne om, hvad de havde lyst til at synge på B-siden. Og så sagde de, at de syntes, at B-siden skulle jeg selv synge. Og så fandt jeg et nummer frem, som jeg havde lavet nogle år tidligere, der handlede om en gammel café. Kan du huske, da du skriver nummeret, tænkte du på Melodi Grand Prix? Jeg tror nok, vi lavede en forestilling på teaterskolen i 72, da jeg gik på andet år. Og jeg lavede musik til den forestilling, og der var en af sangene, som mindede meget om piano, men med en helt anden tekst end den, der er på pladen. Den blev jo aldrig publiceret, hverken på plade eller radio eller tv, den blev kun inden for teaterskolens regi. Så den var jo ledig på markedet, kan man sige, ikke? Og den tog jeg så op og pudsede lidt af og skrev så den her meget sjovlige tekst til. Men jeg tror, at juryen inde i Danmarks Radio, de kan umuligt have lyttet ordentligt efter teksten, fordi så var den aldrig blevet antaget. Jeg vil så gerne prøve hans piano, men jeg kan kun en melodi. Den forvandler ikke hans piano til et fyrværkeri. Og du bruger dine skuespillertalenter der, ikke? Du vidste godt, at den skulle have lidt ekstra... Jamen, han bliver jo flov over det, de synger der, fordi det kan jo sige penis hver gang, de siger piano. Altså, hvis du hver gang pigerne synger piano, så kan man med held synge penis. Men det var jo før, at rytteriet fandt ud af at køre den ind med penis. Men det gjorde de så ikke. De kørte den ikke ind med penis, de kørte den ind med piano. Men hvis man i dag sidder og lytter til den, og inden i sit eget hoved synger penis i stedet for, så passer det på alle linjerne. Fantastisk. Du stiller med noget absolut anderledes, det kan man vel godt tillade sig at sige. Ja, og det har juryen vel nok tænkt, at det var meget skægt at have det med. De har nok ikke givet den nogen vinderchancer, men teksten kan de ikke have analyseret. Det er jeg klar over. Jeg håber, at alle har hygget sig. Det gjorde vi i hvert fald her i studiet. Nu skal vi så til vores alvorlige del af spøjen. Vi skal have kåret en vinder. Jeg havde taget en gammeldags kassettebånd, det var på det tidspunkt, var den ikke gammeldags, der var den meget moderne. En batteridrevet kassettebåndoptager med stillet på bordet. Der var et bord til hver melodi, og der sad Lise Dandanel og Hanne og jeg og et par venner, og skulle overvære afstemningen. Det var hele landet, der skulle stemme. De havde sådan nogle juryer. Var der 6 eller 7 juryer eller sådan noget lignende. Og så optog vi, hvad vi sad og snakkede om, mens vi hørte afstemningen, og det kassettebånd har jeg endnu. Og det bånd har jeg faktisk ikke hørt siden 1985. Men jeg ved slet ikke, om vi kan forstå, hvad det siger. Erik Erling. Hvordan er det nu? Nej. Nej. Hvad er det nu, han hedder? Hvad er det nu, du hedder? Elbos.
Vi havde en fest, og der blev også serveret rigeligt med spiritus, så vi var jo dulmet. Vores nerver var jo dulmet. Det eneste grund til, at vi gør det her, det er, fordi vi gerne vil høre det godt, når vi bliver 50 år. 50 år? Det er noget, vi ikke... Jamen, jeg sidder jo og redigerer det undervejs. Søren Bundgaard, Kirsten Sigsgaard klapper bare på 1 og 3. John Hatting klappede på 2 og 4. Ja, det gør han. Ja. Og hvem slapper ellers? Og hvad har vi? Og ham her ved siden af klapper også på 2 og 4. Hvem Er det på 2 og 4? Det er en nordmand. Det er en nordmand på 2 og 4. Vi har en nordmand på 2 og 4. Thomas Stærk. Janni Høgh på 1 og 3. Og på 2 og 4. Janni Høgh er klar på 1 og 3. Klar på 1 og 3. Klar på 1 og 3. Og vi har Længsel på 2 og 4 også. Hvem har vi? Længsel på 2 og 4 også. Længsel. Når Længsel. Vi har Længsel på 2 og 4. Ja, kom det godt her. Og der kan man høre, at vi jubler hver gang vi får 1 point. Det var det mindste, man kunne få. Så vi bevarede sidstepladsen igennem hele Jylland og hele Fyn. De var enige. De var fuldstændig rørende enige. Om vi skulle have sidstepladsen. Melodi nummer 7. 1 point. Melodi nummer 7. 1 point. Melodi nummer 7 får 1 point. Melodi nummer 7 får 1 point. Og så kom sidste kreds, der var København. Og de gav os 3 point. Nej. Så sank vi sammen i afmagt og skam, fordi vi ville godt have slået den rekord og virkelig have været nummer chok i alle regionerne. Ja. Melodi nummer 8. 1 point i København. Nej. Melodi nummer 1. 2 point. Melodi nummer 7. 3 point. Jeg har senere fået at vide af mange, der var fan af den melodi, at det skulle jeg sådan set være glad for det var et tegn på, at her var endelig et ordentligt nummer. Sådan kan man også vende at se det. Som var langt hævet over enhver form for Melodi Grand Prix standard. Så søde sjæle prøvede at trøste mig med at sige, at jeg skulle være glad for, at jeg havde lavet et ordentligt nummer. Og det bevisede det var, at den ikke havde en chance i den sammenhæng. Ej, det er jo bare et bevis på, at selvom man ikke får så mange point, så kan man jo godt have en fest alligevel, ikke? Altså, Jo. ja. Det vigtigste er at deltage, det er ikke at vinde. Ja. Hvem var den idiot? Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt siden morgenstunden har guld i mund. Dem, der ville engagere mig til at spille Shakespeare og Strindberg, de var jo sådan set ligeglade med, om jeg havde tabt i Melodi Grand Prix. Så det rørte ikke teaterverdens spor, vil jeg så sige. Men i hvert fald, så kan man da sige, at jeg havde ikke motivering til at prøve næste år. Du er aldrig med igen, Tommy. Nej. Sendte du nogensinde ind igen og blev aldrig valgt, eller var det bare det? Nej, det var hovedsageligt, fordi jeg var arbejdsmæssigt tæt inde på livet af de der piger fra Blast. Og jeg synes, de var så charmerende og sang så vidunderligt, at det var inspirerende at skrive til dem. Og det her er lavet til dem, teksten og melodien. Så jeg ville ikke drømme om at sætte mig selv ind og synge til Dansk Melodi Grand Prix. Men når det er oppe i et niveau, hvor de piger der synger, så synes jeg, det var spændende og bestemt værd at prøve at lufte, ikke? Mange mænd spiller for dårligt piano. De spiller for dårligt piano. Og hvis de spiller for dårligt piano, så får vi snart slået lige. Der laver jeg en Søren Bundgaard. Årets gimmick. Uden swimmingpool. Ja.